Velkommen til kanalen Hjertebevidsthed. En bevægelse fra den betingede kærlighed til den ubetingede kærlighed. Hvor du også nogle gange du har brug for, at andre mennesker kan lide dig. Det tror jeg, der er mange, der gør. Men det, om andre kan lide dig eller ej, har overhovedet ikke noget at gøre med dig. Så lad os prøve at kigge lidt på det. Hvad er det, der sker, når vi får brug for, at andre kan lide os? Som regel så bunder det i et mønster, der hedder, at hvad sker der, hvis andre ikke kan lide mig? Så kunne de risikere i sidste ende at forlade mig. Og alene det udtryk, forlade mig, viser, hvor vi er, viser, at inde i, så er vi et lille sted i os selv, fordi det eneste, man kan forlade, det er et barn. Så det er det, vi kommer ind i. Altså, jeg bliver bange for, at den anden ikke kan lide mig, og det, der ligger bagved, det er, fordi så kan det være, at den anden forlader mig. Og inde bagved det, der ligger, så den der gamle smerte, som barnet har, fordi at barnet har måttet forlade sig selv. Så det er sådan hele den, hvad skal man sige, hele den bevægelse, vi kan komme ind i, når det er, at vi begynder at stille ud og stille ind på noget derude, fordi at vi bliver bange for, at nogen skal bla bla bla, hele den der smør. Så det, der er godt at opdage, synes jeg, det er, at alle de steder, hvor vi er bange for, at nogen ikke kan lide os, og hele den der indstilling derude, er jo et spejl af de steder, hvor vi ikke er helt forbundet med os selv, men også hvor vi har vurderinger på os selv i forhold til at være den, du er. Så hvis der er noget, du for eksempel har lært engang, at lad os sige, det er ikke okay at sige nej. Sådan er der mange mennesker, der har det ikke okay at sige nej til noget, hvis man for eksempel er træt. At være træt, det er ikke nogle gange for nogen ikke en god grund. Så det, der så kan ske, det er, at lige så snart den der træthed kommer, så kommer du ind i det her med, jamen, hvad vil den anden synes om, hvis jeg ikke kommer? Og det er fordi i virkeligheden jo, at du ikke selv kan, hvad skal man sige, tillade eller godtage din egen træthed. Og det at vide, at det, at du er træt, og det, du ikke kommer, fordi du er træt, har intet at gøre med, om du kan lide den anden eller ej. Det har at gøre med, om du kan lide dig selv. Om du kan lide at lytte til dig selv, og godtage der, hvor du er. Så det vil altid være sådan, at uanset hvordan du er, så vil der være nogen derude, der har meninger om det. Der er nogen derude, der vil synes, du er skøn. Der er nogen, der vil synes, du er elendig. Der er nogen, der vil synes, du er det ene og det andet. Og det er så godt at opdage, at det at skulle prøve at tilfredsstille, især hvis man skal være sammen med flere, alle de forskellige ting, man opfanger af andre mennesker, eller lægger over på dem og tror, de gerne vil have, så kommer man på arbejde. Og det vil altid selvfølgelig ende et dårligt sted, fordi at udgangspunktet er, at du ikke kan lide dig selv. Og når vi ikke kan lide os selv, altså de steder, hvor vi ikke kan lide os selv, der kigger vi også ud gennem de der vurderende øjne på andre. Så den der hårdhed eller
ja, lad os bare kalde det hårdhed, der ligger i det ikke at kunne lide, den vil også lægge sig ud. Så måske se om du kan være nysgerrig på, når du for eksempel skal noget, hvor der er flere mennesker, og du kan se om du kan spørge dig selv om, kan jeg ligesom have den der fornemmelse af, at uanset hvordan jeg er, så handler det om, hvor de andre er, hvordan de ser mig. Så du kan lige så godt være dig selv. Du kan lige så godt kunne lide dig selv og være dig selv. Og så må andre være der, hvor de er. Fordi det, der er det gode i at kunne lide sig selv, altså at værdsætte sig selv og blive i sig selv i sin helhed, ikke gå ud af sig selv, det er, at så er du meget mere okay med, om folk kan lide dig eller ej. Det er faktisk for det meste helt i orden, at folk de har det, som de har det.